Goddag og velkommen til instruksen.dk. Denne hjemmeside er en national portal for sundhedsfaglig vidensdeling. Den indeholder en lang række instrukser fra en lang række afdelinger fra hele landet. Lad os tage et eksempel: Amager Hospital, medicinsk instruks. Du kan lede efter det emne, du søger på som læge eller sygeplejerske ved at bruge indholdsfortegnelsen og gå emnemæssigt frem. Eller du kan søge op i søgefeltet, f.eks. på AMI. Du kan også downloade en komplet offline version ved at klikke på BDA-knappen. Hvis du f.eks. vil læse om AMI som her, klikker du simpelthen på linket. Du kan også sende instruksen videre til en kollega, og hvis forfatteren har opgivet en e-mailadresse, kan du også skrive direkte til ham eller hende. Hvis du klikker på BDA-ikonet, får du mulighed for at downloade en iSilo-version eller en HTML-version. iSilo-versionen er den samme, som der bruges til lægemiddelfortegnelsen. HTML-versionen kræver ikke, at du har installeret iSilo-programmet på din BDA. Du kan også gå ind på hjemmesiden via din mobiltelefon eller din smartphone og bruge de samme funktionaliteter, som jeg beskriver her. Hvis du vil søge i andre lægefaglige instrukser end lige den interne medicinske, kan du f.eks. finde en ortopædkirurgisk instruks ved at klikke her. Og på samme måde kan du søge i selve instruksen eller gå emnemæssigt frem. Du kan også søge på vores søstersite diagnosekoder.dk og finde de diagnosekoder eller operationskoder, som du skal bruge til dit daglige arbejde. Hvis det fx er en column femoris fraktur, du leder efter, så søger du på col fem, går frem til det emne, du søgte på, klikker på det og får alle de diagnosekoder, som der ligger inden for emnet. Diagnosekoderne er blå, operationskoderne kommer længere fremme, de er grønne. Igen, du kan klikke på den enkelte operationskode og få alle operationskoderne inden for kategorien. Men tilbage til instruksen. Hvis du ruller lidt ned på siden, kan du se de sidste opdateringer og tjekke, at dine instrukser altså stadigvæk er aktuelle. Du kan få dem vist, du kan hente og printe og gemme instruksen, og du kan se instrukser, der er ældre end 12 måneder. Mit navn er Ulla Kehler, og jeg er læge, og jeg har udviklet den her hjemmeside for at gøre det nemmere at få adgang til information, man skal bruge i sit daglige arbejde i sundhedssektoren. Du skal ikke logge dig ind for at bruge vores hjemmeside, og du skal ikke befinde dig på et bestemt intranet for at bruge hjemmesiden. Jeg håber, du får glæde af den, og du vil fortælle om den til dine kollegaer. Tak fordi du hørte med.